Sehen Sie nur mal blau gehendes Kind. Ich kniff dir Pissrien. Nein. Hvad leveler du? Kom lige, Fabis. Det er jo leveler. Sagt nu. Nej, hvad leveler du? Det er sjovt, hva'? Ej. Ej. Jeg lever 56, hvis jeg siger noget. Ja, det er godt. Det er der, hvor du kan sælge din level ved at spille koger, det der, hvis du er helt vildt høj oppe, ikke? Jo. Oh. Det er det, alle de der kriser, der de laver. Ja, vi laver gerne, så sælger de det pis, man. Skyder hinanden i virkeligheden. Hvem siger du? Spiller med, siger du? Der var ham med Rambo spillet, det der Hype, han spiller det sgu da, gør han ikke? Hype spiller det, mener jeg. Ja. Han her nok med anden, den. Jeg glemmer ikke hjemme der. Det var hjemme hos Mad Max, der sad jeg ved siden af ham til lag. Han sad helt ja. Og løb over sådan nogle bjerge og sådan noget, med en trold og nøren. Og så var helt det var det der, hvor jeg var med, eller hvad? Ja, ja. Jo, det tror jeg. Var du ude på paintball, eller det lort? Jo, det var Ringsted. Jamen, der har I været to gange, ikke? Det var der, hvor jeg var med. Det var min første gang i hvert fald i Borbæk, så det, nej, der du kom med. Så var det sidste gang. Ja. Det var der, hvor vi også var på. Nej, nu blander det sammen. Okay. Hvad her det, man er? Ej, det er sgu, og det er pisse pædagogisk korrekt at spille. Hvad med trusse? Hvor er ham med på, eller? Nej, eller han spiller ikke bare i gamle damer. Nå, okay, han får noget fjæs. Det går nok. Ej, vi tager rigtig fat, når Quake War den kommer, Favis. Så kan du godt få sådan en levels, du. Favis, den flyvende kust. Ja, når hvad hedder det, Quake Wars kommer der, så er det bare ud på et eller andet stort marked, og så solgt alle de der sutsko af gedeskin der. Ja, gedeskin! Jeg hopper pisse høj med mig! Jeppe, er du fuld? Nej, ikke endnu. Ej, jeg skal bare arbejde i morgen for helvede. Ej, det er skide godt. Åh, ja. Jo. Og så har I jo landsbyer og sådan noget, ikke? Hvem fanden var det, der sagde til mig engang, at hvem fanden var det, der var med i en klan i det der, også ved siden af? Var det Hush, eller hvem var det? Jeg sagde, hvad, hvor mange er I? 130 medlemmer, sagde han der. Det er jo hjernedø. Det er der sådan noget med, hvor I mødes en masse, og så angriber på samme tid, eller sådan, ikke? Uden at tage pisse på dig, Fevis. Jeg lige... Hvad sagde du? Jeg hørte det ikke lige. Jamen, det er da sådan noget, hvor I aftaler indbyrdes og angriber en eller anden en aften, og så er I helt vildt mange, der er sted på en gang, ikke? Det er raid, men det er ikke høj nok til endnu. Så sidder man 60 og går ind i sådan en... Hvad for noget? Raid for en boss hedder det. Okay. Nå. Men det er noget med det level, så går igen, eller hvad? Hvad for noget? Har det noget med de levels at gøre igen så, eller hvad? Det er også level 70. Okay. Jeg skal ikke engang selv kæmpe, vel? Det er computeren, der udspiller spillet. Ja, det skulle da være selv, eller hvis det er selv, der slås. Ja, du skal ikke sidde ligesom i Battlefield og gå amok og sidde og trykke. Altså, det jeg mener, det du siger, jeg vil angribe ham, og så finder den ud af resten, eller hvad? Ah, det ved jeg ikke. Du skal så trykke på musen og bare sådan noget. Du trykker på en knap, og så laver en eller anden spil, eller sådan noget. Her er det ikke det.
Du har forskellige våben og sådan noget, du kan bruge. Ja. Nå. Okay. Nå. Ja. Hvordan går det med din uddannelse, Fevis? Er du i gang endnu, eller hvad? Ja, sommerferie. Den, jeg har sidste eksamen den 19.